forlængelse af det, så synes jeg faktisk, du kan være rimeligt, og ministeren han her i dag sagde følgende. Det er far her, der har ansvaret. Far han garanterer for, at det ikke er min pressechef, der står bag lækken før mødet i nævnet i 2007. Jeg mener, jeg har forstået, at ministeren har et temmeligt tæt forhold til sin pressechef. Og derfor ville det være meget naturligt med så alvorlige beskyldninger, at ministeren så virkelig fik undersøgt det her. Og der skulle der ikke være nogen sag, at han lagde hovedet på blokken og sagde, jeg garanterer simpelthen for, at det ikke er min pressechef. Jeg har et tæt forhold til min pressechef, ellers er han jo ikke ansat. Jeg kan også bekræfte over for Holger K. Nielsen, jeg har spurgt pressechefen om forholdet, og der er svaret nej. Og jeg kan også bekræfte over for Holger K. Nielsen, at jeg ikke har fået nogen indikationer, der viser, at lækket kommer fra min pressechef. Og jeg kan sige til Holger K. Nielsen og opfordre de mennesker, som sidder inde med det, de kalder beviset, til at fremlægge beviset. For så havde vi jo ikke behøves at stå og spille poker her. Jeg har ingen information om det. Jeg kan så forstå, at Holger K. Nielsen har ikke nogen information om det, andet end læser i pressen. Og der er nogen i pressen, der har fremført nogle meget alvorlige beskyldninger. Beskyldninger, som er så alvorlige, så man må da formode, at man på et tidspunkt så vil ikke beviset.